Vi er i dag taget til Fields, hvor vi vil spørge folk, hvad deres forhold er til penge. Hvis jeg siger penge, hvad siger du så? Ja, det har jeg ikke noget af. Tøj. Tøj, mad. Ja, tøj og shopping. Spar. Tøj. Det har vi lige brugt. Overforbrug. Det ved jeg ikke. Det mangler jeg. Damer eller penge? Damer. Penge. Penge. Begge del. Synes du selv, du bruger mange penge? Ja. Hvad er dit forhold til at spare penge sammen? Er du god til det? Nej. Det er du ikke god til? Jeg forbedrer mig, vil jeg sige. Det er også nytårsforsættet, det er, at der skal i hvert fald spare nogle penge. Hvad med herovre? Ja, det er lidt det samme, tror jeg. Ja. Nej, det er jeg sgu ikke. Nogle gange, ja. Men, ja, det jeg tjener i hvert fald. Ja, men det går smart nemt igen. Jeg tror, der var en gang, jeg var bedre til det, end jeg er nu. Men jeg er ikke så god til det. Det er faktisk meget godt. Jeg sparer fint, synes jeg. Ja, jeg sparer også fint nok penge. Nej, du gør ikke. Jeg sparer. Hvad siger du? Hun sparer aldrig penge. Jo, jeg gør. I skal til fest, eller hvad? Nej, det er daglig forbrug. Penge, det kan man ikke få nok af. Men det kan også være svært at spare penge sammen. Hvad er jeres forhold til penge? Og mener I, at penge gør jer lykkelige? Skriv jeres svar ned i kommentarfeltet, og så ses vi i næste episode. Tak fordi I så med. Der er noget galt i Danmark. Dybbel Mølle maler helt af helvede til. Bare tegne drengen af i orden, kan man få det som man vil. Blæse vær med andres mening, selvom det er dem, der står for skud.